Hej, jeg er Kevin, og jeg har hyret Bettina til at være min mentor til hele skoleåret gennem især til eksamen. Hun gør et rigtig godt job, synes jeg. Jeg er Asperger, jeg har haft problemer der, og det har hun hjulpet rigtig meget med. Med Bettina, så har hun hjulpet mig meget med strukturen. Det havde jeg alt for nervøs til at kunne gøre før. Mine karakterer, de er gået vildt meget op. Jeg føler mig meget mere selvsikker til eksamen. Og også hun er rigtig god til at sådan smide idéer på. Hej, jeg hedder Maria, og jeg er Kevins mor. Kevin er en Asperger-dreng, og det har været svært at finde ud af, hvad vej han skulle her i livet, fordi han er lidt akademisk-agtig, altså ikke sådan særlig praktisk anlagt, og så alligevel i skolen har det været svært med struktur og med krav, og så da Kevin fik Bettina som mentor, der er det simpelthen forandret mange ting. Jeg har kunnet køre et rigtig godt forløb, hvor der hele tiden har været krav og hjælp i en god kombi. Så jeg føler virkelig, at Kevin har vokset. Hans karakter er blevet meget højere, og han har fået selvtillid. Og det er virkelig været en fantastisk oplevelse. Og skønt at se en dreng, som en eller anden princippet har fået mange knops igennem skolegangen, og så opleve, at han blomstrer og viser sit værd, og det har virkelig været rigtig godt. I historie, der fik jeg 0-0 dumpet. Efter jeg fik Bettinas hjælp, så fik jeg 10. Ja, jeg ved det godt, vildt stort. Det ligger alt sammen i strukturen, hvordan du skriver det op og afleverer det. Og det har hjælpt Bettina utrolig meget med. Jeg havde viden her, men jeg kunne ikke sætte det ned på papir. Efter det, så gik jeg her og fik 10 i religion, 10 i biologi, 12 i engelsk og 12 i dansk, mundtligt altså. Ja, hvis du gerne vil klare det godt til eksamen, så vil I få en mentor.